Din bedste performance indtil videre fik du at vide af Nørlund. Hvordan har du det selv? Jeg er super tilfreds. Det var dejligt. Jeg har kæmpet og kæmpet med at holde den fest på scenen, og det har jeg ikke gjort det på noget tidspunkt. Ikke engang i generalprøven, så nu prøvede jeg at bare give slip, og det gjorde jeg, og det føles fantastisk. Det var super fedt. Det kan godt være, der var nogle små fejl. Jeg kan ikke huske det, men jeg synes, det var en monsterfed oplevelse. Det er ligeglad med, hvad Blackman siger. Det betyder ikke så meget for mig. Jeg fik god respons fra Nikolaj og Nørlund der, og det var egentlig min kamp. Det er dem, jeg godt vil imponere, og dem, jeg godt vil have kritik fra. Så jeg fik gode svar. Jeg er rigtig glad. Der var også respons fra nogle piger. Hørte du det? Nogle få skrig, ja. Men jeg tror, det er mere over internettet, de giver respons nu. Skal du ind og tjekke Facebook? Jeg kan næsten ikke lade være. Jeg er nødt til det. Men det... Nu skal jeg lige... Jeg har fået følelse. Det er så længe siden, jeg har haft den følelse. Det var kun efter første program, så havde jeg den her følelse. Fordi Vargas og Nicolai jo kæmpede om, og nu har jeg den her følelse igen. Så det er en monsterfedt. Det har fandme ventet lang tid på. Det var det hele kampen værd. Så hvis jeg ryger om sang, så... Altså, hvis jeg nu vælger, at jeg skal synge det, så jeg er klar på at gøre det igen. Det er bare en fest. Det er bare at have det sjovt. Det bliver super fedt. Vil du sende en hilsen til de der piger, vi ved, der sidder og venter? Alle mine fans og alle søde piger, der stemmer på mig, jeg elsker jer, og I gør det mega godt, fordi altså, hvis I ikke var der, så ville jeg ikke kunne klamre så godt. I er min selvtillid, så tusind tak, og bliv ved med at følge med.